er vi hjemme igen, og nu vil vi fortælle om nogle af de vigtigste tendenser, som der rører sig i den europæiske ungdomsgeneration lige nu, som vi har mødt på vores rejse. Så nu kører vi en tur, hvor vi, hvor vi fortæller om, om de her tendenser, og vi vil gerne fortælle om, krisen, vi vil gerne fortælle om den her tabte ungdomsgeneration, vi vil gerne fortælle om aktivisme og om højre drejning, vi vil gerne fortælle om nye demokratier, vi vil også gerne fortælle om, friheden som problem og om den europæiske identitet. Så lad os komme afsted. Situationen er jo den, at de her meget kriseramte lande med f.eks. Grækenland og Spanien, Portugal med flere, de har fået sådan nogle låne- og hjælpepakker fra andre EU-lande. Og de her hjælpepakker er så kommet med nogle krav om nogle reformer, der mest af alt betød store nedskæringer i det offentlige budget. Så med en dårlig økonomi og med nedskæringer på det offentlige budget, der er det klart, at der har den almindelige befolkning jo været hårdt ramt. Så vi har mødt en hel masse af de her arbejdsløse unge mennesker. Vi har mødt nogen, der er blevet smidt ud af deres hjem. Vi har mødt folk, der har taget til et andet land for at prøve at finde arbejde efter årevis af arbejdsløshed. Og vi har det hele taget mødt en hel masse unge mennesker, hvis forventninger er blevet slemt skuffet. Blandt andet mødte vi den her unge mand i det nordlige Spanien, oppe i Baskerlandet, som hed Ian. Vi boede hjemme hos ham et par dage. Han havde været arbejdsløs gennem flere år, boede stadigvæk ufrivilligt hjemme hos sin mor, selvom han jo gerne ville i gang med sit eget liv. Han havde en kæreste, ville gerne flytte hjemmefra og alting. Men han sagde... So in 5 years, I would like to be working. I don't care in what. In here, I think that everybody in the end has to assimilate that there's no bad job. Der er det her tilnavn, eller det her mærkat, som også er en fortælling om den europæiske ungdomsgeneration. Og det er, at vi skulle være en tabt generation. Det kan medierne godt lide at skrive, at vi er. Det kan politikerne godt lide at tale om, at vi er. Og det kan eksperterne godt lide at konstatere, at vi er. Men næsten alle unge mennesker kæmper på en eller anden måde. Enten kæmper personligt, eller kæmper både personligt og politisk. Og i Frankrig, i Paris, mødte vi en ung kvinde, Fanny, og hun sagde: This expression I really hate is that we are a lost generation. There is no lost generation. We exist, we are here, so the society has to do with us, and we have to do with society. Så der er altså noget på spil her om, at, at der er en fortælling om en generation, som kommer udefra, og måske også som kommer oppefra og ned. Men så er der altså en anden selvforståelse, hvor man ikke identificerer sig med den her fortælling. Krisen har jo ikke kun været nedbrydende og destruktiv. Krisen har også skabt nogle nye ting og nogle nye muligheder og nogle nye projekter og partier og bevægelser. I Athen, hvor vi besøgte Athens Biennale, hvor kunstnere og aktivister osv. mødtes for at diskutere mulige løsninger på krisen og alle krisens aspekter. I Rom besøgte vi Teatro Valle Occupato, som var sådan et teater, der var besat med den mission at give kultur til folket. Noget af det, som jeg også synes har været ret vildt at opleve, det er det her med, sådan, hvor tydeligt det har været at se, når at mennesker ligesom oplever en krise, når deres levevilkår bliver drastisk forandret, så går deres holdninger til det radikale. Simon, som vi mødte i Polen, som var afdelingsleder af den her polske ungdomsbevægelse, som hed All Polish Youth, som var sådan en højre nationalistisk ungdomsbevægelse, han sagde det bare meget godt. But what is the main problem with this LGBT movement in Poland? They are not fair. Firstly, they wanted only to be tolerated, to people not to throw stones on them on the streets. And
of course, maybe even we can agree with that. Nobody should be attacked only because has some kind of problem. Because for us, being homosexual is some kind of problem. It's not natural. Now they are marching for marriages. So they are trying to get more than they should have. De her partier, der har de her højere nationalistiske meninger, de har bare fået rigtig meget vind i sejlene på grund af den her krise, der er Front National i Frankrig, og der er UKIP i England, og der er Frihedspartiet i Holland, og der er Jobbik i Ungarn, og der er en masse forskellige sådan store partier, som virkelig har fået vind i sejlene, og jeg synes, at det viser, at der i Europa stadigvæk er grund til at tale om en form for ideologisk kamp. Altså, demokratiet har ikke på den måde sejret endnu. Der er altså nogle kræfter, der vil noget helt andet, og som skulle have rene racer og rene seksualiteter. Og det synes jeg er spændende, og det synes jeg er noget, som vi virkelig skal huske på. Ikke bare tage for givet, at tingene vil forblive, som de er. Demokratiet, eller det at have demokrati, er jo stadig ikke en selvfølge for mange i Europa, og specielt i Østeuropa, synes jeg også, vi oplevede, hvordan at det virkelig tager tid at få skabt et demokrati og en demokratisk kultur. Fordi de her østeuropæiske lande jo er meget nye demokratier. Og i Tjekkiet for eksempel, der oplevede vi også hos mange af de unge, hvordan at den her demokratiske kultur, altså hvor man mødes i det offentlige rum og diskuterer og finder ud af, hvad man mener og siger sine holdninger, at det er bare ikke en selvfølgelighed, selv ikke hos de unge. De skal ligesom lære det af dem selv. De har ikke en ældre generation at lære det af. Og der, hvor vi boede i Tjekkiet hos Jan, der sagde han jo også det her med. Let's say before 89, during the communist regime, we were forced to pretend in the public that everybody agrees with the communists. But after the 89, nobody was, well, most people weren't interested in public issues. Det er jo et paradoks, ikke? Fordi at de så lang tid har levet under et kommunistisk regime, som har tvunget dem til at mene noget bestemt. Og nu hvor de så har demokratiet og har lov til at have alle former for holdninger, så orker de det ikke. Gud, så man kan klø seg i hodet, altså. Og bare være så forerget over å ikke finne ut av ting. Vi har jo vunnet i lotto. Det er jo det vi har. Vi har faen meg vunnet i lotto. Vi burde jo være så sykt glad. Man må jo si at det virkelig også er mange unge i Europa, som ikke på den måde lever i krisetider, som har noen riktig gode omstendigheter, og nok spesielt her i Skandinavien, og nok også nogle steder sådan i Central- og Vesteuropa, der har unge jo virkelig mange muligheder. Det sidste område, vi kom til på vores rejse, er lidt specielt at opleve, hvordan at den mest fremtrædende tendens hos mange af de unge i den del af Europa var meget mere et spørgsmål om identitet og hvad man skulle blive til, og hvor man skulle ende, hvad man skulle vælge. Altså der blev valget pludselig et problem. Altså det er jo sådan lidt friheden på prøve. Totalt friheden på prøve. Du har været til sådan en livseksamen i frihed. Alt for længe. Ja. Jeg skal ønske, jeg bestod snart. Vi mødte jo faktisk mange unge mennesker, synes jeg, som var vilde med Europa, og som godt kunne lide at være europæer. Lidt overraskende, synes jeg. Men det var også fordi, at det viste sig, at Europa ofte ikke var det samme som EU. Fordi når vi spurgte dem ind til, hvad de synes om EU, eller om de følte sig som EU-borgere, så var de sådan lidt mere skeptiske, eller det vidste de ikke helt, hvordan de skulle forholde sig til. De synes, EU var meget fjernt. Men det der med at være europæer, det kunne de meget sådan klart identificere sig med. Og det synes jeg egentlig, der er et ret stort potentiale i, at der er den her sådan identifikation med Europa. Problemet er bare, at som det er lige nu, ser det ud til, at EU ikke formår at trække det ind i det projekt, ind i det politiske projekt. Og spørgsmålet er, om vi kan gå fra at tænke politik i en national sammenhæng, og så til at tænke politik i en europæisk sammenhæng. Og det kan vi nok
ikke kun forlange, at EU skal få os til at gøre. Det er nok også noget, vi selv som europæere er nødt til at arbejde for. Og jeg kan huske, at Mariana, som vi mødte i Athen, hun havde nogle meget fine overvejelser omkring det. I think everyone is reconceptualizing what Europe means. And everyone sees that the bonds are not as strong as they should be. It's just a currency that are holding European countries together. We have such extreme histories that we could never be united as one, but we should. I mean, when you see the big picture and not accuse the Germans of being too strict or the Greeks for being too lazy, if you see the big picture as a power, Europe must stay together. Der er virkelig mange både vigtige og spændende tendenser at tage fat i lige nu i vores tid, synes jeg. Jeg synes virkelig, det er et vildt tidspunkt at leve på og være ung i lige nu. Når de politiske strukturer de forandrer sig, og magten fordeler sig på en ny måde på verdensplan, så er der sindssygt mange folk, som emigrerer lige nu. Der er krige rigtig mange steder, også bare i Europa. Er der jo mange folk, som er nødt til at flytte for at finde bedre omstændigheder i andre lande. Så er det hele klimaspørgsmålet. Der er en jord, der skal reddes. Og så er det hele det her med, hvordan vi som mennesker skal forholde os til, at verden bliver mere og mere global. Så jeg synes virkelig, der er meget at tage fat i. Jeg synes virkelig, at det er en stærk tid at være ung i. Og jeg synes, det er fedt at stadigvæk have så mange år at opleve og år at gøre noget i. Og der er virkelig mange historier, som stadigvæk skal og kan fortælles.